en mand, men pige ven, hvor han hen? Hjem i seng eller ude med sit slæng. Og bolle rundt på godt og ondt, du fornem. Falder du for den, og jeg er noget, du ikke kan glemme. Jeg er en kinkyfætter, vil du være kinky med mig? Sæde pletter på din pink sweater efter hedenætter. Lad mig knip dig for din skide spjætter. Og min pik hænger ikke længere mellem mine lange sænger.